Velkommen til Røde Kro Idrætsforening, som har 100 års jubilæum. Vi vil rigtig gerne introducere jer for de afdelinger, vi har. Vi har en fodboldklub, vi har en gymnastikafdeling, vi har en golfklub, vi har en håndboldklub, vi har en tri- og mission, som alle sammen er veldrevne, selvstændige enheder. Røde Kro er bygget på frivillighed, og derfor er det sindssygt vigtigt, at vi også fremadrettet har masser af forældre og andre, som frivilligt deltager i vores foreningsarbejde. Så bak op om det fremadrettet. Det vil være guld værd for klubben. Mit navn er Bent Nasser. Jeg havde fornøjelsen af at være formand i Røde Kro Badmintonklub. Vi havde et fantastisk godt socialt sammenhold, unge og gamle sammen. Det er jo så rart at se, at det kører videre i dag med Dan og Mette har været nogle fantastiske kræfter i vores klub, og for det kørt videre, de har lagt timers arbejde i det. Det har været en udsøgt fornøjelse. Jamen altså det man kan forvente, når man kommer til Røde Kro Badminton, det er fællesskab og sammenhold. Vi er en stor enhed alle sammen, uanset om man er lille eller større eller gammel, så er alle velkommen i klubben. Og alle de tager en forhold, hvis man kan sige sådan. Vi hjælper alle sammen hinanden og gør, hvad vi kan, for at vi alle sammen kan yde det bedste. Jeg hedder Svend Aage Danielsen, og jeg har været medlem af Røde Kro Idrætsforening siden 71, tror jeg. Og i en lang årrække, i 10 år, tror jeg, der trænede jeg børnehold. Det er jo mens jeg selv havde børn, selvfølgelig. Og så var der mangel. Der var ingen formand for hovedafdelingen dengang, man kunne ingen finde. Og så fik jeg den post der ved den tid. Og så var der håndboldafdelingen. De har jo udgifter til halvleje dengang, som nu. Og de var jo præget af den økonomi, som nu ikke længere var i foreningen. Mit navn er Pia Detlefsen. Jeg har været formand for gymnastikafdelingen fra 1997 til 2012. I samme periode der voksede vi fra 300 medlemmer op til godt 700 medlemmer. I gymnastikafdelingen i Røde Kro der er det hold til hele familien. Der er hold lige fra tumlinger og op til seniorer. Og der er endda også noget ekstra tilbud med noget yoga og noget crossfit. Her i gymnastikafdelingen der er der plads til alle. Vi giver dem udfordringer på det niveau, de nu er. De får lov til at prøve noget nyt. De får lov til at komme på kurser. Der er sociale arrangementer, så vi forsøger at holde en god ånd herude. Mit navn er Erik Hansen. Fodboldtræner i Røde Kro IF Fodbold. Tidligere formand i ganske kort periode. Så vi er en fodboldklub, som har fodboldspillere ned fra uge 5 og helt op til Supermaster. Det er plus 55, og det er stort set hold i alle årgange. Vi har egentlig som værdi, at vi har plads til alle. Vi har både drengehold og pigehold. Vi er åbne for hele. Rent historisk har vi jo startet ned i Røde Kro Bymidt, og da det så blev for lille og så videre, så valgte kommunen at bygge et kæmpe anlæg herude med stadion og atletikstadion og det hele. Kunstnerbanen fik vi i 2011, som også den første i Aabenraa Kommune, med egen frivillige kræfter også, med fonder og det, så det er vi også rimelig stolte af. Jeg hedder Kai. Jeg er formand for Røde Kro og Omegns Korpsklub. Det er en klub, der er blevet startet her først i februar måned med en stiftende generalforsamling, og vi har valgt at blive en del af Røde Kro Idrætsforening. Selvom vi er over 80 medlemmer, har vi altid plads til en mere. På et tidspunkt kommer vi måske til at udvide, men komme over og være med i det hyggelige samvær, hvor en lidt mobning og en lidt godt humør er en fordring. Det er en fordring at komme ud og bevæge sig, frem for at sidde hjemme og ikke på sofaen. Hej. Jeg hedder Michael Jebsen. Jeg er formand for Røde Kro Tri- og Mission. Vi er en afdeling under AIF, som nu i år har 100 års jubilæum. Vi blev startet i 1983 af nogle ildsjæle her i Røde Kro, som synes, at den nye idræt triathlon var super spændende. Mange synes, at det var interessant, så den har vokset så stødt. Dansk triathlon blev faktisk startet her i Røde Kro, og vi har afholdt nogle af de allerførste triathlonstævner i Danmark, blandt andet europamesterskaber. Røde Kro Tri- og Mission er en klub, der spænder enormt bredt. Klubben er for alle og får nogle rigtig hyggelige træninger ud af det.